I dag spiller vi Rocket League, og jeg tror, der står 1-0 allerede. God start, ikke? Jo, hvis du spørger mig, så er det jo. Jeg synes også, det er en god start. Ja, synes jeg nemlig op. Vi spiller mod elefanterne. Jeg tror, det er ligesom den her joke, der hedder bare. Har du nogensinde set en elefant, der gemmer sig i et træ? Ikke så tit. Nej, det har jeg ikke. Fordi den er mega god til det. Hvorfor? Så er det derfor, jeg er god til det måske. Ja. Hvad? Scorede det? Ja. 1-1. Spændende kamp. Grunden til, at de gemmer sig i træerne, det er sådan, det er fordi, de er så bange for os. De er jo så bange. Så bange. De tør ikke at spille med os. Fordi vores målmand, vi har selvsagt Peter Schmeichel som målmand, hvis du spørger mig. Derfor vi har en mur foran målet. Ja, vi har en hel mur. Ja, det var ikke mig. Det var ikke dig. Det er første gang, du er bagud. 2-1 til dem. Så må du lige, det må du lige rette op på. Det gør jeg også lige. Er du... Ej! Nej, hvad? Hvad? Stolpe. Hvad sker der? Nej. Hvad sker der for mig? Jeg vil heller ikke lige... Der er noget galt med din bil nu. Ja, den er gået helt i stykker. Den er gået helt i stykker. Nu er den ikke længere på stykker. Det var godt. Meget tæt på. Der må. Yeah! 2-2. Bare gennem jeg det. 3 igen. Der er mål her. Når jeg starter en vending, så er der altid mål. Altid. Bare boost, ikke boost. Mål. Ikke andet. Nemt nok. Så tager man lige der, og så kommer sådan der. Videre. Du ramte ikke bolden. Det ved jeg. Men det er så fedt ud. Ja, ikke? Men det er fordi, at modstanderne, de skal også lige prøve at få bolden en gang imellem. Det er vores mål. Nej, det er ikke vores mål. Nå, sådan. Så fører jeg med dobbelt smøger nu. 4-2. Ja, det er bare gå hen i det træ og bare knæve det træ ned igen. Det bliver over dobbelt så meget, som jeg er. Okay, 5-2. Ja. Men for du det kan ikke score nu. Så kan jeg gøre med sådan der, fordi så det bliver lidt spændende. Det bliver lidt mere spændende, synes jeg. Eller, jeg ved ikke, om I synes, men jeg synes. Jeg kunne bare godt lige tænke mig at boome nogen. Sådan der. Hvem vil gerne dø? Der. Du vil gerne. Du vil gerne. Og de må ikke skubbe. Det er tæt på. Meget tæt på. Det er ulovligt at skubbe flere mål. Det er fuldstændig ulovligt. Hvis det ikke er ulovligt, så ved jeg ikke, hvad det er faktisk. Kommer der mål nu? Er du elegant til mål? Nej, jo! Nej! Stolpe. Man kan heller ikke være god hver gang. Nu er der mål. Nu tror jeg, der er mål. Her kan I faktisk se, AI, de er ikke lige de allerbedste til Rocket League. Men det er heller ikke. Godt nok. Men altså, det kunne være ret fedt med lidt flere mål. Bare lidt meget. Ret meget, faktisk. Du har også et helt minut nu.
pil. Det kan du få mange mål på. Der kommer måske et nu. Kommer det et nu? Kommer det et nu? Ja! Ja, mål! Wow! Og jeg vil faktisk gerne lige op på 10 mål. 10 mål. Så nu laver jeg bare mål. Og ikke andet end mål. Du har lavet 7 indtil videre. Ja, nu laver jeg mål igen. Og jeg spiller på Nintendo. Og mål igen. Ikke så for hårdt. Jeg tror, du skal skyde for hårdt. Så har man overlægger. Jamen, Ui. det var ikke for hårdt. Det var mål. Det var mål. Sådan. Og mål igen. Så jeg nok lige. Ej, du er tæt på. Så kan jeg komme her. Ej, så skulle min modstander også lige ødelægge hele mit gode play. Jeg vil lige gerne med det bedste nogensinde. Og så skulle den AI-person lige ødelægge det. Faktisk. Ja, jeg tror... Kom så. Nej, jamen så score. Nej. Dine AI-medspillere, de er altså ikke særlig gode til at hjælpe dig med at score. AI. Nej. Synes jeg heller ikke. De ødelægger hele tiden. Hele tiden. Prøv at se. Nu scorede vi bare. Jeg kunne have fredet den. Ej, jeg vil så sige, at med 12 sekunder igen, og I fører 8-3. Jeg tror på jeg jer. er på 10 mål nu. Hvad er det for noget? Jeg kommer op på 10 mål. Om så 9, det er tæt på. Jeg skal lige... Men kan du? De sidste 10 sekunder. Altså... Den er svær. Den er svær. Den er rigtig svær, den her. Jeg skal ramme den lidt ud i siden. Jeg kan godt. Kan du? Kom Ja! Ja! Med 7 sekunder igen, og så lige det 10. mål. Og husk at like og subscribe. Farvel.